Et magasin er en blanding af flere indslag, musik og en eller to studieværter. Ofte sender man et magasin på et fast tidspunkt, en gang om ugen eller hver dag. Hvis du skal lave et magasin, kan du sammenligne programmet med en butik, hvor du er sælgeren. Du skal sælge dine varer eller indslag så godt som muligt til lytterne. Du vælger selv, hvilken butik du driver. Det kan være et supermarked eller en specialbutik. Et supermarked sælger alle mulige slags varer, ligesom et nyheds- eller morgenmagasin handler om alle mulige aktuelle emner. En specialbutik sælger udelukkende en bestemt slags varer. For eksempel sælger cykelbutikken ikke andet end cykler og cykeludstyr. Til sammenligning handler landbrugsmagasinet om korn og køer, altså indslag om alt inden for et bestemt område. Når du har besluttet dig for, om du vil lave et specialmagasin eller et nyhedsmagasin, skal du vælge de bedste varer på butikkens hylder og sende dem til lytterne. Et magasinprogram begynder altid med en jingle. Det skal være den samme fra gang til gang. Her kan du høre et eksempel. Klasseværelset. Et magasin for dig, der bruger de fleste af døgnens lyse timer i skolen. Handler om alt, lige fra sund skolemad til sure gymnastiksale. Om dine rettigheder, hvad du må og hvad du har ret til. Velkommen til klasseværelset. Efter jinglen skal du præsentere udsendelsen. Du skal give lytterne appetit på at høre mere, så han bliver hængende ved dit program. Det gør du ved at fortælle, hvad du har af tilbud i dag. Men gem dine guldkorn, så du ikke afslører alt indholdet med det samme. I klasseværelset i dag har vi sendt vores reporter ud for at prøvesmage maden i skolekantinen, der ifølge en ny undersøgelse laver kommunens bedste skolemad. Hør hvilken skole det er senere i programmet. Her i studiet får jeg besøg af skoleinspektør fra Byærskolen, der har sponsoreret nye instrumenter til skolens bands. På godt og ondt. Hør, hvordan det lyder. Og så kan du høre, hvad man stiller op, hvis man får et forkølelsesår 5 timer før man skal til klassefest. Til sidst i udsendelsen kan du høre en voksen græde i afmagt over de umulige unger. Det sker i næste afsnit af vores satirefølgetong over lærer Olsens Endeligt. Mit navn er Palle Mandu. Jeg er din vært i den næste halve time i klasseværelset. I løbet af udsendelsen serverer du dine indslag og spiller musik ind imellem. Elementerne i dit magasin kan for eksempel være et interview, som en reporter har været i marken for at optage. Jens Holm, du er hudlæge, og du ved alt om forkølelsesår. Hvad skal man gøre, hvis nu forkølelsesåret er på vej, ligesom man skal til klassefest, og man har store planer om at score en af sine klassekammerater? Det klogeste ville jo nok være at ikke at kysse med sine klassekammerater. Men hvis nu man ikke kan lade være, så vil det være klogest at skynde sig og smøre med noget antireceptorisk salve, før det bliver til et sår. Altså en salve, der ligesom bremser såret i at udvikle sig. Men hvor mange timer inden klassefesten skal man gå i gang med den her behandling? Man skal gå i gang en 5 timer, inden man skal kysse. Ellers så risikerer man at smitte den, man elsker. Et interview, som er optaget over telefonen. Ja, og så har jeg så rockmusiker og skoleelev Anders Lassen fra 8. A på Byærskolen i telefonen. Anders, hvordan har I fået skoleledelsen til at sponsorere musikinstrumenter til jeres band? Det var vist noget med, at der var penge i overskud på skolens regnskab, og så foreslog vi til skoleinspektøren, at pengene skulle bruges til instrumenter. Men udover jeres eget band, er der så andre skoleelever, der har fået glæde af de her nyindkøbte instrumenter? Bare inden for den sidste uge er der kommet 5 nye bands. Selv førsteklasserne har meldt sig, men de har det her band, der hedder Babies Don't Cry. En gæst i studiet. Og så har jeg fået en gæst i studiet, og det er skoleinspektør Charlotte Christensen fra Byærskolen. Er du glad for, at de har købt de her nye instrumenter for skolens overskud?
Helt ærligt, nej, det er jeg ikke. Altså, der er nu så meget larm og ballade på skolen, så enten så er det musikken, man kan høre, eller også så er det eleverne, der står og skændes om, at de vil have lov til at bruge instrumenterne. Det vil sige, at man kunne godt forestille sig, at de sælger de her instrumenter igen? Ja, altså det bliver nok løsningen i sidste ende. Altså arbejdstilsynet, de har allerede været på besøg, og de var enige med lærerkollegiet i, at larmen den må stoppe nu. En reporter i Marken. Og så har vi kontakt via mobiltelefon til vores reporter, Pernille Nielsen. Og du befinder dig i kantinen på Blovshaleskolen. Og det er der jo en helt særlig grund til, ikke sandt, Pernille? Det er der i hvert fald, fordi kantinen her den er nemlig blevet udpeget til at være den bedste i kommunen. Og jeg må altså indrømme, at her dufter også rigtig godt. Jeg står lige foran et stort fad lyserød hummerhæler, der er placeret rundt om grågule arktisk kokbunde. Om 2 minutter, der ringer det ud til spisefri kvarter, og så vil 350 sultne elever kaste sig over maden. Og så skal det jo blive spændende at se, om de går efter hummerhælerne, eller om de går efter de gamle leverpostejsmadder. Tilbage til dig, Pelle. En anden reporter, der kommer i studiet og fortæller. Så har jeg jo fået min kollega Anna Hedegaard i studiet. Og du har besøgt 5 skolekantiner i forskellige kommuner her i amtet. Hvilken forskel er der på den skolemad, der bliver serveret rundt omkring? Der er rigtig, rigtig stor forskel. Altså nogle steder, der kan man udelukkende købe det, som jeg vil kalde semi-junk food. Altså det er pølsebrød og pizza osv. Men andre steder, der serverer kantinerne faktisk salat og andre sunde retter, men desværre for sundhedsapostlerne, så er der altså mest omsætning i de kantiner, der serverer semi-junk. Og det ærger da også de mange, som arbejder i kantinerne. Når du har produceret alle dine indslag, skal du sætte dem sammen i den rigtige rækkefølge og vælge noget musik, som din lytter kan lide. Her kan du høre alle elementerne i et magasin i en forkortet udgave. Første element i magasinprogrammet er jinglen. Vi har valgt at præsentere udsendelsen Klasseværelset. Klasseværelset. Et magasin for dig, der bruger de fleste af døgnens lyse timer i skolen. Handler om alt, lige fra sund skolemad til sure gymnastiksale. Om dine rettigheder, hvad du må og hvad du har ret til. Velkommen til Klasseværelset. Efter jinglen præsenterer studieværten udsendelsens indhold i kort form. Det kan lyde sådan. I klasseværelset i dag har vi sendt vores reporter ud for at prøvesmage maden i skolekantinen, der ifølge en ny undersøgelse laver kommunens bedste skolemad. Hør hvilken skole det er senere i programmet. Her i studiet får jeg besøg af skoleinspektør fra Byerskolen, der har sponsoreret nye instrumenter til skolens bands. På godt og ondt. Hør hvordan det lyder. Og så kan du høre, hvad man stiller op, hvis man får et forkølelsesår 5 timer før man skal til klassefest. Til sidst i udsendelsen kan du høre en voksen græde i afmagt over de umulige unger. Det sker i næste afsnit af vores satirefølgeton over Lærer Olsens Endeligt. Mit navn er Palle Mandu. Jeg er din vært i den næste halve time i klasseværelset. Mellem de enkelte indslag, der følger i programmet, spiller du musik. Næste programpunkt i klasseværelset er et aktuelt interview, som en reporter har været i Marken for at optage. Det lyder sådan. Jens Holm, du er hudlæge, og du ved alt om forkølelsesår. Hvad skal man gøre, hvis nu forkølelsesåret er på vej, ligesom man skal til klassefest, og man har store planer om at score en af sine klassekammerater? Det klogeste ville jo nok være at ikke at kysse med sine klassekammerater. Men hvis nu man ikke kan lade være... Så ville det være klogest at skynde sig og smøre med noget antireceptorisk salve, før det bliver til et sår. Altså en salve, der ligesom bremser såret i at udvikle sig. Men hvor mange timer inden klassefesten skal man gå i gang med den her behandling? Man skal gå i gang en 5 timer, inden at man skal kysse. Ellers så risikerer man at smitte den, man elsker. Næste programpunkt kan være en gæst, som studieverden har bedt om at deltage. Det lyder sådan. Og så har jeg fået en gæst i studiet, og det er skoleinspektør Charlotte Christensen fra Byerskolen. Er du glad for, at I har købt de her nye instrumenter for skolens overskud? Helt ærligt, nej, det er jeg ikke. Altså, der er nu så meget larm og ballade på skolen, så enten så er det musikken, man kan høre, eller også så er det eleverne, der står og skændes om, at de vil have lov til at bruge instrumenterne. Det vil sige, at man kunne godt forestille sig, at de sælger de her instrumenter igen? Ja, altså det bliver nok løsningen i sidste ende. Altså arbejdstilsynet, de har allerede været på besøg, og de var enige med lærerkollegiet i, at larmen den må stoppe nu. Et direkte indslag virker altid som et frisk pust i en udsendelse.
Det lyder for eksempel sådan. Og så har vi kontakt via mobiltelefon til vores reporter, Pernille Nielsen. Og du befinder dig i kantinen på Blovshaleskolen. Og det er der jo en helt særlig grund til, ikke sandt, Pernille? Det er der i hvert fald, fordi kantinen her, den er nemlig blevet udpeget til at være den bedste i kommunen. Og jeg må altså indrømme, at her dufter også rigtig godt. Jeg står lige foran et stort fad lyserød hummerhæler, der er placeret rundt om grågule arktisk kokbunde. Om 2 minutter, der ringer det ud til spisefri kvarter, og så vil 350 sultne elever kaste sig over maden. Og så skal det jo blive spændende at se, om de går efter hummerhalerne, eller om de går efter de gamle leverpostejsmadder. Tilbage til dig, Pelle. Du kan også bruge telefonen som redskab i udsendelsen. Den kan enten bruges til at lave direkte eller båndede interviews med. Det kan lyde sådan. Ja, og så har jeg så rockmusiker og skoleelev Anders Lassen fra 8. A på Byagerskolen i telefonen. Anders, hvordan har I fået skoleledelsen til at sponsorere musikinstrumenter til jeres band? Jo, det var vist noget med, at der var penge i overskud på skolens regnskab. Og så foreslog vi til skoleinspektøren, at pengene skulle bruges til instrumenter. Men udover jeres eget band, er der så andre skoleelever, der har fået glæde af de her nyindkøbte instrumenter? Ja, det er jo galt. Bare inden for den sidste uge er der kommet 5 nye bands. Selv førsteklasserne har meldt sig, men de har det her band, der hedder Babies Don't Cry. En reporter kan også aflevere en rapport direkte i studiet. Det lyder sådan. Så har jeg jo fået min kollega Anna Hedegaard i studiet. Og du har besøgt 5 skolekantiner i forskellige kommuner her i amtet. Hvilken forskel er der på den skolemad, der bliver serveret rundt omkring? Der er rigtig, rigtig stor forskel. Altså nogle steder, der kan man udelukkende købe det, som jeg vil kalde semi-junk food. Altså det er pølsebrød og pizza osv. Men andre steder, der serverer kantinerne faktisk salat og andre sunde retter, men desværre for sundhedsapostlerne, så er der altså mest omsætning i de kantiner, der serverer semi-junk, og det ærger der også de mange, som arbejder i kantinerne. Nu er udsendelsen ved at være slut. Det sidste, du gør, er at præsentere, hvem der var med til at lave dagens udsendelse, og hvornår redaktionen sender næste gang. Måske kan studieverden til sidst løfte lidt af sløret for, hvad der er på programmet næste gang.